og velkommen til Gamerholm. Ja, det er så lige mig, der siger det. Hej og velkommen til Gamerholms YouTube-kanal. Jeg ved ikke helt, om I kan høre Magnus Bisgaard i baggrunden, men jeg facetimer med ham. Men jeg kommer med en pissegod nyhed. Her på et tidspunkt, eller jeg håber i hvert fald på et tidspunkt, så har du lige kæft, ikke? Jeg håber her på et tidspunkt, at der kommer noget Call of Duty Modern Warfare 2. Call of Duty. Ja, det er så meget, der siger det. Og Call of Duty 3, eller Call of Duty Modern Warfare 3 og 2, og noget andet, wrestling og sådan noget. Og vi holder mini-LAN den 19. Så det var faktisk bare en lille infovideo sammen med Magnus. Ja, det var godt. Magnus hvad? Et link til min kanal. Ja, det sker nok. Fordi jeg er så venligt. Maja, skal vi smide ikke en link til din kanal? Du er også bare ond. Nu vil du ringe, mens vi optog. Ja, og hvad så ikke? Altså, det var fordi, det var faktisk bare et uheld, men jeg ringede til dem, imens de optog. Ja, da. Okay, men ja, det var bare lige det her. Ja, ses.